Så er vi rykket ind i laden, og her har vi jo stående 3 i røde trøje. Hvad er det egentlig? Er I til landsholdskamp, eller hvad sker der, Kasper? Nej, overhovedet ikke. Hvad så, Kasper? Vi har vores udstilling om håndbold. Udstilling om håndbold. Er det jeres udstilling her? Ja. Sig mig, jeg synes, der står Kviesø Efterskoles Youngstars. Er det jer? Ja, selvfølgelig. Er det alle de elever, der går på, hvad hedder den linje, du går på? Håndbold. Håndboldlinjen. Er der også noget med, I kalder det noget med, at man sådan er glad og lykkelig? Ja, selvfølgelig. Hvad er det nu, det hedder? Lykkeliga. Lykkeliga. Er det alle jeres fede udstilling her? Ja. Er det sådan en medalje, man kan vinde? Ja, selvfølgelig. Kasper, hvem er de her 2 damer i rød tøj? Ja. Det er Marianne og Sande. Marianne og Sanne, er de også her på håndboldlinjen? Ja. Er det rigtigt? Nå. Er du glad for at gå på håndbold? Ja, selvfølgelig. Skide godt. Og hvad hedder ham her? Lykke Lars. Lykke Lars. Okay, nå. Kan I vinke til kameraet, de her 3?